Hej med dig. Velkommen til 2017. Hold da kæft. Det var egentlig også 2017 i går. Men jeg føler ikke, at jeg lavede en ordentlig vlog der. Det var bare sådan noget snikkelig snak. Det kan også godt være, at det bliver det i dag. Men forhåbentlig med lidt mere indhold. Tusind tak, fordi du har klikket ind. Jeg er glad for, at du har lyst til at følge med. Jeg synes, det er stille og roligt er ved at være kommet sådan cirka et fast publikum, tror jeg. Jeg kan tydeligt se på visninger, at det er nogenlunde det samme hver eneste dag. Selvfølgelig er der sådan nogle dage, hvor der ikke er så mange visninger frem for andre. Men jeg tror, at der er mange, der følger med hver eneste dag. Og hvis du er en af dem, der gør det, så vil jeg meget gerne høre fra dig nede i kommentarfeltet. Og så vil jeg gerne give dig et inderligt tak. Tusind tak, fordi du gør det. Men jeg vil meget gerne også godt lige høre, bare lige skrive, jeg gør, eller det er mig, eller hey, se mig. Hvis, bare skriv et eller andet dernede, hvis du følger med hver dag. Det kunne være super nice. Du må også gerne skrive, du følger med hver dag, hvis du følger med hver dag, men du lige skipper et par dage eller sådan noget. Det er fair nok. Måske undrer jeg over, at der er mørkt udenfor. Vloggen starter sent ud i dag. Og det er faktisk fordi, at jeg har smadret min døgnrytme fuldstændig. Det er sådan, at når man har ferie, så kan man jo godt være sent oppe. Og jeg gik for eksempel i seng klokken 4-5 stykker i nat eller sådan noget. Eller om morgenen, skal man næsten sige det. Og det er ikke fordi, jeg virkelig har lyst til at være vågen, men det er altså fordi, jeg har smadret min døgnrytme. Og det vil sige, at man har nogle faste rytmer i kroppen. Og i hverdagen, der er det jo gerne, i hvert fald hvis man går i skole, hvis man tager på arbejde, så går man jo gerne i seng til fornuftigt tidspunkt for at stå fornuftigt op. Når man så har ferie, så går man mega dumt i seng for at stå mega dumt op. Og så går man glip af alle dagstimerne. Og det har jeg fået at vide, det ikke er særlig godt. Blandt andet fordi, at ens krop godt kan lide sollys. Det har min mor i hvert fald sagt en eller anden gang. Så jeg er blevet klogere. Tror det. Eller også har hun bare fyldt mig med lort. Det tror jeg ikke, hun har. Hun har sikkert læst et eller andet klogt sted. Så måske, nu ved I det. Men undersøg det lige inden, at jeg bilder jer et eller andet ind, som jeg ikke lige er 100% sikker på er rigtigt. Men jeg kunne forestille mig det. Planen for i dag, som jeg sagde i går, så vil jeg snakke om nytårsforsæt. Det vil jeg ikke gøre lige nu, men det vil jeg gøre senere. Jeg tror, jeg sætter mig ned i skuret, eller bare stiller mit kamera her i hjørnet på værelset, for at kunne snakke lidt om det. Som jeg sagde i går, det er nogle ting, som kommer til at forandre min tilværelse markant. Og forhåbentlig så kan jeg overholde det. Men jeg fortæller det senere. Og så vil jeg meget gerne høre. Jeg bedte jer også om at skrive det i går, men dem der har glemt det, eller dem der ikke har hørt det, skriv jeres nytårsforsæt hernede for at kunne inspirere hinanden, og for at kunne for dig selv også, for hvis du skriver det ned, så er det måske meget, meget, meget nemmere at overholde. Sådan har jeg det i hvert fald selv, at hvis jeg har offentliggjort det på den her måde, så bliver jeg nemmere ved at overholde det, i stedet for at bare sige fuck det, det er der ikke nogen der har hørt noget om. Så kan I også holde mig lidt i ørerne. Det er skide godt. Egentlig et nytårsforsæt, Mathias? Det kan du tro, jeg har en eller anden ringe forhåbning om, at jeg skal til at løbe og være sund og alt muligt. Nå? Ligesom jeg har gjort alle de andre år. Perfekt. Hvor er det lys? Mest lys? Der. Lige nu der går vi rundt på vores gamle skolegård. For lige at se, hvordan det ser ud. Det har ikke forandret sig i rigtig lang tid. Jo, de har fået sådan nogle nye billeder op. Derhenne. Irma og jeg, vi har været med til at lave et maleri engang, men det har de lige pillet ned. Det er åbenbart ikke fint nok. Ej, det ser fint nok ud, det der. Men det er også det eneste, der forandrer sig her i skolegården i Holsted. I skole... Efterhånden sådan 4-5 år siden, man sidst har været her. Hvad siger du? Ja. Det er ikke, fordi jeg ikke har været der særlig meget. Men det er bare lige det, man vidste. Nu har jeg, det ved jeg godt, det lyder mærkeligt, men er det ikke som om, der i alle vores dage altid har lagt en papkasse med noget tape på bordet med det der 60 logo der? Så var der røv der, ikke? Så var der røv, og så stod man der, det der, hvor man kun må røre for den en gang, og så ved samme land, han døde nok gange, så skulle han stille sig op af fængsel og skyde sig røven. Lige der blev man straffet af en bold. Ja. Det ser nøjere ned, de der små figurer der. Ja, det er meget fint lavet, egentlig. Ja, det synes jeg også. Se gensyn. Møgen. Er du... Altså,
står du tilbage med den følelse af, at du er glad, eller er du trist over, at du ikke går her med? Det er lidt blandet, ikke? Begge dele. Altså, det var sjovt at gå her. Men det er også rart nok, at man er kommet videre i sit liv. Det var 30 år i folkeskole som 20-årig. Ja. Men det er også fordi, man ikke... Men det er fordi, de ting, man lavede dengang, det tænker man ikke vil være sjovt nu. Nej, men det er alligevel... men jeg er glad for, at jeg nåede at sætte pris på at gå her. Selvom jeg havde det, så ved jeg også, at jeg var glad for, at vi bare lavede grinerne ting. Ja. Det griner. Jeg synes ikke, jeg er spild. Nej, det synes jeg ikke. Vi kan godt konkludere så, at det har været et glædeligt gensyn. Ja. Kan vi godt det? Glædeligt gensyn, kan vi godt konkludere det? Jo. Men prøv at tænke, dengang, ikke? Det er dem, der alle os, der er bedste venner nu, der giver vi jo skole sammen hver dag. Ja. Alle sammen. Det var sindssygt. Fuck, det er langt til siden efterhånden, man. Så er vi lige kommet herind på kontoret efter vores lille visit op på vores gamle folkeskole. Jeg sidder lige og spiser mig noget spaghetti bolo. Det er sådan mega smart, fordi så kan man bare hælde konevand i. Så er der bare direkte adgang til bolo. Næs. Godnat. Vi ses, Jermen. Vi ses. Den her position, det minder mig sygt meget om... Om der var yngre, der lavede videoer, fordi det her var bare mit setup. Det var mit Canon 600D, min lampe her ved siden af min IKEA-lampe. Og så stod den gerne bare oven på min højtaler i stedet for min GorillaPod lige nu. Jeg fortalte jer, at jeg ville snakke lidt om nytårsforsæt. Det har jeg tænkt mig at gøre nu. Kommer det til at være sådan et halvlang snak, så det kommer til at være det sidste i løbet af i dag. Jeg starter lige med at nævne noget, som ikke har noget med nytårsforsæt at gøre, men det var fandme mærkeligt, at jeg var oppe på skolen igen. Min gamle folkeskole, Højmarksskolen. Der er sikkert mange af jer, der går derhenne nu. Og måske er der et par stykker, der følger med. Det har jeg ikke nogen fornemmelse af, men det kunne da godt være, at der var det. Nu har jeg også kommet fra Holsted af. Det var godt nok mærkeligt. Det er rigtig lang tid siden, jeg har været der. To år siden, jeg har været der, sådan gået rundt derhenne. Og så er det jo de her 4-5 år siden, man har gået her selv. Kan det ikke passe 4? 4? Jo, det kan godt passe, det jeg siger. Så det var sådan lidt blandet følelse, men sgu meget hyggeligt at se tilbage på, hvad man havde gået rundt og lavet. Man blev sådan fyldt med minder, da man kom gående igennem den her skolegård. Så det var sgu meget hyggeligt. Nytårsfortsæt, det var det skulle handle om. Jeg har tre stykker faktisk, ved at mene. Mange af jer ved det. Jeg har egentlig også sagt, at jeg ikke vil snakke mere om det. I kan se en video tilbage. Som handler om om rygning. Mange ved, at jeg ryger. Mange har set mig ryge. Mange har fundet ud af det gennem andre. Mange, altså snakken går hurtigt, når der er et eller andet, der ryger, tror jeg. Men det har jeg per 1. januar stoppet med. Jeg røg fast hver evig indtil dag. Og der er mange årsager til, at jeg ikke har filmet det eller vist det. Det kan jeg gå tilbage til den anden video. Der står der titlen, videotitlen hedder "Ryger du, Frederik?" Spørgsmålstegn, udropstegn. Og det har jeg stoppet med for 2 dage siden nu, må det være. Ja. Det er skidesvært, for det første. Man har lyst til det hele tiden, fordi man ligesom er afhængig af den her nikotin. Jeg gider ikke tale for imod eller noget som helst, men jeg vil måske gerne kunne inspirere andre mennesker til at gøre det samme, fordi det er ikke en hemmelighed, og at det er hammerende usundt. Og det, der er risiko for alle mulige ting, sygdomme og nedsat levealder og alle sådan nogle ting. Jeg håber, jeg kan inspirere andre til at gøre det samme, og det er også derfor, jeg står frem og fortæller det, at jeg har stoppet med det. Fordi ellers ville jeg egentlig have været ligeglad med det. Og sidde og fortælle om det, fordi jeg havde egentlig også sagt til, at jeg ikke ville snakke om det igen i min sidste video. Jeg kunne forestille mig, at der er masser af mennesker, der har fundet ud af i den her video, at jeg ligesom ryger. Men det er også vigtigt for mig at sige, at det regner jeg med, at jeg stopper med. Det er sådan med nytårsfortsæt, at man har sætter sådan nogle ting i hovedet, prøver at fuldføre dem. Mange ting er også gerne, at man prøver at leve sundere. Det skal mit første nytår for, så ligesom, det karakteriserer i hvert fald det. Men jeg vil selvfølgelig gerne gøre noget for at kunne leve sundere, og det bringer mig videre til nummer 2.
fordi at jeg har aftalt med gutterne, mine venner, vi tager sgu lige derud og løber en tur en gang i ugen, ud og løbe lidt og få lidt sved på panden og måske komme i lidt bedre form. Og det giver også mega god mening i forhold til at stoppe med at ryge, fordi at så er det ligesom bedre, hvad hedder sådan noget, bedre udsigt til at komme i form, ikke at være forpustet, mens man gør det. Fordi det er jo bare overhovedet ikke særlig godt for sine lunger at ryge. Så det håber jeg på, at det, jeg også kan overholde det. Jeg vil gøre mit for det i hvert fald. Nummer tre, det er, at jeg skal lige prøve at leve lidt sundere. Jeg lever meget af fast food. Jeg spiser meget pizza, jeg spiser meget McDonald's, og jeg ved ikke, om jeg spiser meget, men jeg spiser nok mere, end hvad den almene person gør. Og grunden til, at jeg gør det, det er fordi, at det ikke sætter sig på min krop så meget. Altså jo, jeg kan godt mærke, at hvis jeg ikke lever andet end det, så sker der selvfølgelig også noget. Men jeg har ligesom kunne mærke, at det bliver ikke ved med at gå, at man kan spise usundt. Det begynder at sætte sig, og det begynder at give en lille bitte mave. Så det vil jeg også gerne prøve at se, om jeg kan gøre lidt ved. Ikke fordi, at jeg har et mål om at tabe mig. Det er ikke det, jeg siger. Men jeg vil bare gerne kunne leve lidt sundere, så jeg får lidt mere overskud måske. I hvert fald i sammenhæng med, at jeg også skal til at løbe lidt. Det bliver nok ikke filmet så meget. Det bliver nok sådan noget med, at jeg filmer inden og efter og sådan noget. Men jeg tror sgu ikke, at jeg tager mit kamera med ud på løbeturen. Det vil nok være lidt crazy at begynde at rende rundt med det her store kamera. Så skulle det være, fordi at jeg anskaffede mig GoPro på et tidspunkt. I morgen igen, der begynder jeg på badminton sammen med gutter og gutinderne. Eller gutinden, hedder det så. Det bliver spændende. Det er fandme lang tid siden, jeg har spillet badminton. Og mange ved det. Det er fordi, at jeg har haft brækket min fod. Så det er først nu, jeg kan begynde at ordentligt at bevæge den igen. Det bliver nok lidt sløjt at spille badminton igen i morgen, men det bliver sgu lækkert at kunne komme i gang med det. Det har jeg fandme savnet, og det glæder mig super meget til. Ellers så tror jeg sgu, det var min nytårsforsæt. Lev sundere, stop med at ryge, begynd at løbe træne. Og det tror jeg faktisk kunne fungere rigtig godt. Jeg prøver i hvert fald mit inderste på at overholde de her ting. Der er ikke mere på programmet i dag. Jeg er glad fordi du har set med. Jeg håber du følger med igen i morgen til tirsdag. Ja, det er så i morgen. Og der skal jeg hen på kontoret, fordi jeg får besøg af en montør, der skal tjekke om min alarm og sådan noget. Det spiller derhen. Og så skal jeg også have arbejde derhen på nogle produkter og kigger. Der er en masse nye produkter derinde, og hvis du ikke har set dem endnu, så tjek det ud hernede i beskrivelsen. Der er huer, der kasketter, der er tasker. Alle sådan nogle nye ting, som jeg ikke har fået markedsført ordentligt for, føler jeg ikke. Der har været et par bestillinger, men jeg skal lige hen og markedsføre for det, så folk er klar over, at det eksisterer overhovedet. Det kommer til at ske i morgen. Håber du følger med der. Vi ses alle sammen. Kan I hygge jer, hold jer munter, møgen og alle de der ting. Wow! Hvis du ikke har skrevet dit nyårsforsæt, så gør det. Og jeg håber, at du sammen med mig kan holde det kørende. Ligesom og... Ja, jeg håber, I forstår, hvad jeg mener. Vi ses alle sammen. Hej hej.